Jeg arbejder for et virksomhed, som gik konkurs for et halvt år siden. Og så gik jeg helt i baglås, og så tog jeg så til kommunen for at søge om kontanthjælp. Og derefter der blev jeg sendt til Cube. Og der fik jeg gode informationer om, hvad jeg skulle lave, og hvordan jeg kunne søge et nyt job. Og så nu er jeg i praktik og forventer at skrive under på ansøgning, eller kontrakten, ikke? Der har været gode mennesker, der har hjulpet mig igennem i det afdeling, jeg har været i hvert fald. Så inden for 2 måneder, der fandt jeg praktikplads, samtidig med at jeg sendte ansøgninger til virksomheder. Og nu står jeg her med et situation, hvor jeg har arbejdet klar og det hele. Jeg har lært at lave gode ansøgninger. Jeg har lært at samarbejde med andre mennesker, fordi det er ikke det, man kommer hele tiden ud for. Jeg har udviklet mig på den positive måde, selvom der er krise over hele landet. Så jeg tror, jeg er blevet et bedre forstående person. Jeg synes selv, jeg er blevet bedre til at lave ansøgninger. Og måden, jeg kan snakke til personen, der vil give mig jobbet, det er blevet meget bedre, fordi det er det, vi lærer i Cube. Vi lærer at forbedre os på alle punkter og alle måder. De ønsker jo, at vi skal komme hurtigt ud. Og så derfor så presser de os en lille smule, fordi så skal vi det ene og det andet. Men det er kun på positiv måde, ikke? Så der er lidt pres på, men det er fordi, de gerne vil have, at vi skal komme i udvikling så hurtigt som muligt.